På den anden side af Thisted Bredning kan man ane Hotel Limfjorden. Drejer vi ind mod højre, kan man se Dragsbæk-Center, der er et af kommunens ældrecentre. Længere inde mod byen er Beredskabsstyrelsen. Den første høje skorsten er fra maltfabrikken. Længere inde kan man se Thisted Kirke, der er en sengotisk langhusbygning med sideskib og vesttårn. Den er bygget af tegl med genbrug af kvadre fra en gammel forgænger. Kirken er opført omkring år 1500. Længere mod vest kan man se vandtårnet. Så drejer vi længere over, så kan man se den store skorsten fra den hvide skorsten, hvor der kommer røg op fra. Det er fra varmeværket Thyra. Længere til højre kan man ane Skinnerup-senderen. Og nu kommer vi over til den industrikvarteret. Og går man endnu længere mod øst, kan man se Thisted Fjerritslev cementvarefabrik.